I stedet for at lave, i stedet for at forsøge at lave en en-til-en kopi, et eventyr sat i moderne rammer med ting lånt og hentet fra de eventyr, vi alle sammen kender, ville jeg hellere se, om jeg ikke kunne gå ind i den fornemmelse af, hvad et eventyr er. Den der føling med, hvad et eventyr er. Gå ind i den der følelse af forundring, jeg selv havde som barn, da jeg hørte et eventyr. Så jeg ville hellere forsøge at se, om jeg ikke kunne fortælle mit eget eventyr. Frem for at lave en bleg kopi af noget, der allerede er. Det er historien om en dreng og hans far. En dreng, der lever gennem sin far, og en dreng, der får en meget, meget utraditionel opvækst med en far, der er udpræget fritænker. En far, der nægter, både for sit eget vedkommende, men i virkeligheden også for sønnen, nægter dem at træde ind i konforme rammer. Så vi følger faren og drengen, fortalt fra drengens synsvinkel, gennem et Danmark, der både er et virkeligt Danmark fra 86 frem til 2000, men også er den skov, som hovedpersonen meget ofte kommer ind i et eventyr. Jeg vil gerne have, at byen skulle være skoven. Jeg vil gerne have, at København skulle være en skov. Jeg vil gerne have, at København skulle være en eventyrskov. Faren i denne historie er en mand, der har vendt samfundet ryggen. Og den slags historier kender vi jo faktisk godt i forvejen. Forskellen på Into the Wild, eller forskellen på min bog og historie om folk, der drager ud i ødemarken, er jo netop, at jeg synes, der ville være noget dybt fascinerende i at se. Men kan man leve uden for samfundet, midt i samfundet? Kan man leve som folk ville gøre ude i en skov og få en lille vaskebjørn som ven og bor i sådan en lille hule lavet af svampe? Kan man gøre det? Kan man gøre det, man gør det midt i København i 80'erne? Kan man leve af byen, om man så må sige? Ligesom man ville leve af skoven, kan man så leve af byen? Det var dybt fascinerende for mig at udforske det. At vælge samfundet fra, og samfundets normer, og samfundets, nærmest også samfundets økonomi, og sådan sammenhængen mellem arbejde og en lønkonto og husleje. Se om jeg kunne skrive på en romanfigur, der valgte det fra, men valgte det fra uden at tage ud i skoven, men netop tog sig den frihed, man gjorde det midt mellem andre mennesker. Jeg kunne meget nemt komme til at plædere for, at vi som mennesker skulle forsøge at tænke mere selv, at vi skulle slukke for fjernsynet, at vi skulle lade være med at lade os præge for meget af andre menneskers holdninger og værdisætning. Det kunne meget nemt komme til at lyde, som om at jeg har skrevet en bog, der handler om det. Det ved jeg sgu godt. Har jeg det? Jeg tror, jeg har forsøgt at vælge en karakter, faren, der virkelig interesserer mig, og som sagde mig noget, virkelig sagde mig noget på en meget, meget personligt plan. Men så også at se og udforske, hvad sker der, og hvad kan der ske, når man tager sine egne idealer alt for langt? Og hvordan, og kan man overleve uden for samfundet?